Det er den mandlige her, og velkommen tilbage til endnu et afsnit Skyblock. I dag har vi jo ting, vi starter med at sige. Hvis I kigger med ind på min YouTube-kanal, hvilket I måske gør, så kan I se, at jeg har fået endnu et nyt banner. Først fik jeg et af Bream, hvor Maja Kenneth var i centrum, og nu fik jeg så her i går, må det være, eller i forgårs. Jeg kan ikke lige huske, hvornår helt præcis det var, men min gode ven Fred, han skrev til mig, hvad er din yndlingsblog, og så skrev jeg, at det må være Cobblestone, fordi jeg er helt vild med de der Cobble, eller Stone Tools. <laughs> og så sendte han mig et banner, som er det, der er på min YouTube-kanal lige nu, jeg synes, det ser rammerne godt ud faktisk. Og det er lavet af en, der hedder Rasimo, Rassimo? Ja, det er sikkert ikke sådan en udtalelse, men i hvert fald, det er rigtig, rigtig godt, synes jeg. Jamen, så det har jeg på lige nu, så nu har jeg nogle forskellige at skifte imellem, og det er jeg sådan set rigtig glad for. Så øhm, jeg smider lige et link til hans kanal, jeg tror han, han laver YouTube, ja han optager sikkert videoer, og ja så laver han også grafik, kan man jo så se. Så, så lige et link til ham i hvert fald. Det er da et øh, klik værd, hvis man er interesseret i den slags. Okay, men i dag. Jeg kan jo se, det ser lidt sløjt ud med plads, så jeg tænker om man lige skulle få lavet et storage drive, eller nogle stykker måske. Jeg mener jeg har sat det op, så jeg kan lave nogle. Lad os bare sige, at jeg vil gerne have 10. Um, 10 storage drives. Og så kan vi jo følge med, her er den. Mm. Og de ting, som jeg normalt mangler, det er jo altid redstone. Men det har jeg. Og så er det cobblestone. Men det har jeg også masser af. Um, jeg har lige været nødt til at lave noget af det om til compressed cobblestone. det er jo fint Det er jo fint nok. Og den arbejder og arbejder. Ja, jeg, keder, jeg, var lige nødt til at lave et lille hurtigt klip her. Men det var fordi, jeg kunne se, at, at øh, ved min musemarkør lige her, eller ved, ved, det her, der kom et lille, der stod den og loaded. Det er normalt ikke noget, jeg ser inde i Minecraft. Og det gjorde at jeg blev lidt øh, suspekt over, hvad det var. Jeg tænkte, er det nu noget, der er gået galt? Så jeg er lige nødt til at tjekke det meget korte optagelse, jeg har lavet. Fordi, ja, tænk nu, hvis alt det, jeg sidder og optager, skal tages om, fordi jeg ikke lige gad at tjekke det. Nå, lad os se her. Hvis jeg nu hmm, kunne tænke mig at, at, sørge for, at der var en lava generator herovre, det kunne jeg jo sådan set godt gøre. Fordi den her, den mister jo sådan set strøm, tror jeg. Ja, den mister strøm. Så er det ikke sådan noget? Men lige, hvad står der? 9, 4, 9, 9, 4, 8, 9, 4 0. Ja, den mister strøm. Heldigvis kan der være så meget af den her, at det ikke betyder så meget, men jeg vil jo gerne have, at den ikke løb tør. Så lad os se en gang. Har vi en lava generator? Nej, det har vi ikke. Men vi kan lave en. Vi kan sætte den til at lave en. Og den mangler guld. Må det ikke, vi har lidt guld heroppe? <laughs> okay, det, det har vi så ikke. Lad os se. Gold. Masser af det der. Ja. Vi tager lidt gold over dust. Og så smider jeg det simpelthen i heroppe. Og jeg er da helt glemt at nævne. Øhm, jeg var til eksamen i går. Nu, når jeg sidder op til det afsnit, det, det er faktisk onsdag, jeg sidder op til det. Og i går, altså tirsdag, var jeg til eksamen, og jeg bestod øh, det fag, jeg var virkelig ved at dø. Altså, det var noget af det mest forfærdelige, nogensinde at prøvet at læse op til. Men jeg bestod, og det er virkelig dejligt. Så jeg er meget, meget, meget glad. Virkelig dejligt. En eksamen tilbage nu. Øhm... Og skulle det ikke gå godt ved den, gør det ikke så meget. Det vigtigste er, hvordan jeg lige har bestået. Så, så, det, så det, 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 er virkelig dejligt. Virkelig glad, afslappet, og så er der lige tid til at lave lidt videoer her. <laughs> så det er rigtig lækkert. Det tænker jeg, det, må jeg lige, måtte jeg lige dele med jer. Det er altså dejligt. Det er det altså. Så, så det håber jeg, I kan leve med. Jeg er ikke altid, jeg snakker om mit privatliv, men lige den her. Ej, den måtte jeg altså dele. Det var dejligt. Så. Mm. Okay. Og lige nu skal vi bare have smeltet det guld her. Jeg tænker, at udover lige for at styr på plads-situationen her, så skal vi selvfølgelig overbygge på mobspawneren. Så vi skal have faktisk have lavet en masse tanks. Nu vil jeg lige se, jeg står Obsidian står den og kører. Obsidian, der er 106 stykker. Jeg skal faktisk bruge Obsidian, så jeg vil sætte den her til at køre faktisk. Er den lav på lava? Lava, er, lad os se. Der er vand, og lava er her. Er der ikke lava i den her Åh, oh, der, er, der er der lava. Det går måske bare langsomt. Og oh, den her tank, okay. Hylder den ikke de øverste? Jeg troede faktisk, at den, at den kunne det. Hmm. Okay, det, det, kan vi, det kan vi hurtigt lige lave om på. Lad os prøve at se her. Ja, så fjerner vi det der. Og der er jo ikke sådan rigtig noget lyd hernede, fordi jeg har sat en muffler på. Ikke med den der? Okay. Jeg, jeg må op og stå her. Jeg må op og stå. Lad os se. Hey, kan jeg ikke stå her? Det kan jeg da godt. Så lad det være med at Jeg så tosset. Okay. Lad os se her. Hmm, vi skal jo nok have flyttet den her så. Jeg tror også, der var en, der skrev, at de at det ikke blev fyldt ordentligt. Og det har vedkommende jo ret i. Fordi det virker ikke som om det nederste bliver fyldt helt ordentligt. Men, men nu giver vi det et skud ved at prøve at for eksempel at sætte den her. Nu fylder den i hvert fald hurtigt. Jeg håber da, at, at det nederste også bliver fyldt nu, når det, når det kommer på den her måde. Jamen, så var der ikke nogen grund til. Uh... Nå, nu, nu prøver vi lige at se. Den her blev fyldt meget hurtigt. Hvis det virker, så burde resten blive fyldt. Det er. Ja. Vi er næsten lige nødt til at gå ned under og kigge. Okay. Det virker ikke som om, at den der bliver fyldt. Nej. Okay. Så de nederste her, de fungerer altså ikke særlig godt. De fungerer faktisk slet ikke. Okay. Jamen så fjerner vi altså dem. Fordi så kan vi få en meget bedre måde, at det fungerer på. Lad os se. Væk med den, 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 og den. Yes. Så må vi gøre, lad os se. Hvis vi nu gør, jeg kan egentlig meget godt lide den måde, det ser ud på, men vi er jo nødt til at gøre et eller andet. Lad os prøve at se. Det kan jo også være, at det ser meget godt ud alligevel sådan her. Lad os se, hvis jeg smider tank der og en tank der. Ja. Og jeg så smider tanks her. Så sådan der. Bum, bum. Og forbinder med en tank herover. Oh, lige, lige, Kan jeg. Kan jeg lægge en tank her? Det kan jeg måske. Kan jeg måske. Lad os prøve. Der. Jeg må heller lige gå op og kigge, om det ødelagde min gobblestone generator, eller, um, eller hvad det gjorde. Ah, nej, det ser ud til at fungere fint stadig. Super. Så kan vi godt gøre sådan. Og hvis jeg nu gør sådan her, så er den her også forbundet. Så har vi sådan en her. Fint. Så mangler vi så bare den i midten, men der kunne jeg jo så gøre sådan her. Der. Der. Og her. Er det måske ikke helt dumt? Det er det måske ikke. Lad os prøve at se. Det ser faktisk ret fancy ud. Hvis jeg nu kører sådan her. Nu prøver vi lige at lave lidt om i designet her. Der. Så har vi nogle af de her stone slabs gør vi sådan her. Der. Ja, ja, prøv. Nu skal vi bare se her. Og så sådan her. Ja. Jeg tror ikke, det bliver helt tosset. Det tror jeg faktisk ikke. Fordi hvis jeg så sætter denne her. Der, der. Ja, jeg tror, vi skal bruge nogle flere tanks, men det gør ikke noget. <laughs> så må vi se, hvordan det går i nætter, vi har tømt det lave reservoir snart. Lad os se. vi fjerner den, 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 den. Ja. Og oh, det er her. Mm. -hmm. må lige gå ned en gang. Nå ja, jeg har også, jeg spiller også sådan et CDM-map, hvad er det? Claim Monument-map med Saki i øjeblikket. Og jeg ved, der er sikkert flere, der heller vil se Matrix mm. og... Hvad er det nu, den hedder? Det her, Skyblock. Men, mig og Saki synes, det er meget hyggeligt lige at spille et map sammen. Og det gør også, at Saki kan få noget content til sin kanal. Og imens jeg ligger i eksamensperiode og alt sådan noget, så giver det også mig et lidt større pusterum. Øhm, med at kunne lægge de her Claim the maps ting, eller Claim the monument ud det gør, at der er... Der bliver altså lige lidt mere pusterum for mig. Og det er meget rart. det giver mig... Så skal jeg ikke sidde så meget og... <laughs> og have det dårligt over, jeg ikke helt kan nå at optage det, jeg gerne vil. Fordi det vil jeg kunne nu. Så kommer der en lille smule mindre Matrix og skype ud lige for en lille periode. Men mm. jeg tror, jeg overlever. Så jeg se. Så der kommer nogle af dem med Saki ud det er også meget hyggeligt. Og så skal der, altså der kommer jo stadig Matrix og Skyblock. Og jeg prøver at finde lysten til Attack of the B-team. Men den er altså ikke kommet endnu. Sorry. det er dem, der meget gerne vil se det. Jeg regner med, eller nu må jeg hellere lade være med passe på, hvad jeg siger. Jeg håber, og der er stor forskel på regner og håber. Jeg håber, at jeg kan finde lysten til lige at optage et, nogle rumafsnit inden for Attack of the B-team. Og rummet, det bliver måske også noget af det sidste, jeg kommer til at beskæftige mig med i Attack of the B-team, fordi jeg er meget, meget, meget glad for TechMods. Og jeg kan godt mærke, at de mangler i Attack of the B team nu. Det kan jeg. Det er selvfølgelig ærgerligt, når man har en serie kørende. Men sådan er det. Hvis jeg ikke føler, at jeg kan lave afsnit, der er underholdende fra en modpack mere, så vil jeg hellere stoppe den. Men, men den er ikke stoppet nu jeg skal... Vi får lavet... Jeg er fedt ud af det. I hvert fald. Lad mig se. Der, der. Ja, det er sgu ikke nemt at snakke, mens man uh, bygger det her. Lad os se. Om. Um. Om. Um. Der. Ah, vil du lige? Sådan. Og skulle den ikke være det? What? Nå. Lad os se. Okay, er ja, den her, den her, den skal lige væk. Der skal være en tank. Og den her, den skal ud og stå et andet sted. Vi kan for eksempel bare sætte den ned under nu. Og vi flyver lige op igen. Ja. Jeg kan for eksempel bare sætte den. Bare sætte den her. Mhm. Så kunne jeg jo i princippet måske bare gøre sådan her. Okay, kom her, kom her. Ja, nu rammer jeg dig. Yes. Og er Fint. Og lige min servo på. Og lad os se, den skal bare ud af. Fint. Så burde der blive lavet obsidian. Godt. Det synes jeg egentlig ser meget godt ud, det her. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Det er jeg glad for, at vi lige fik gjort. Der er den. Fint. Godt. Og hvordan ser det ud med storage drives her? Storage drives. Det går langsomt, eller hvad? en gang imellem, så er man altså lige nødt til at gå ind her og sige, okay, du er altså ikke kommet videre. Og så må man gå ind og storage igen, og så får den til at gøre det igen. Du skal bare lave 10 timer. Og oh, vi var i gang med at smelte noget guld heroppe. Og oh, nu er det stadig guld, ikke? Jo, jo. Gold. Der, der. Vi skal bare lige have lidt guld, så vi kan lave sådan en lille lava generator. Mm, yes. Det er ikke helt dumt, nej kunne også godt bruge en større en af de her på et tidspunkt, men, men, lige her nu, der, der fungerer den altså fint. Ja, fint. Ud. Det ja, fordi, vi skal vi er lige nødt til at have styr på det her inde, inden jeg går ned og bygger en, eller vi arbejder videre på mob spawneren. For hvis der ikke er styr på det her, så kommer det ikke til at gå særlig godt. Så bliver jeg ved med at løbe tør for hvad skal man sige, vi ved med at løbe tør for hvad det hedder, strøm på systemet her, det er vi selvfølgelig ikke interesseret i. Se. Vi sætter... Hvis øhm. jeg nu fjerner, jeg sådan der. Der. Sætter den der. Og fjerner sådan der. Sådan der. Trækker et kabel her fra. Kunne vi eventuelt bare trække et herovre fra? Ja, ved du hvad, det gør vi. Gør sådan her. Det går ikke særlig godt. Lad os se, var det den der, der skulle være, Den der, ja, det kan jo så ikke helt undgå. Så gør vi sådan her. Bum, bum, bum. Bum. Ja. Nej, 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 det skal jo ikke sidde der. Altså, jeg er jo nødt til altså, det er virkelig godt med sådan en jetpack her. Fordi så bliver det her arbejde altså en lille smule nemmere. Lad os se. Øh, der. Er det så bare lige ind under? Ja, det er fint. Og oh, jeg kan fjerne den der. Fint. Lad os se den her. Har den ikke lavet? Hvorfor er den ikke lavet? Ah, okay, ved du hvad? Det kan, være, det kan være, at den skal forbindes til tanken her. Det forbinder den til tanken. Mm. Lad os se. Og vi gør. Her. Nej, ved du hvad? Det vi gør er, ja. vi fjerner den her. Ja. Så gør vi sådan der. Sådan der. Og. Hvad? Sådan! Jeg kan ikke forstå, hvor min servo var blevet af. Der. Eller. Den der så er der i hvert fald kraft, saft og kraft på den. Og så sætter vi bare dig her. Det er fint. Du kan sagtens stå der. Lad os se, så burde mm. der være strøm, eller komme lava på den her. Ja, ja, den bliver fyldt med lava nu. Og den her burde modtage noget energi nu. Den stiger faktisk. Fremragende. Fantastisk. Så kunne det ikke være bedre. Ah, oh, vent lige, vi skal have en out. Den... Er det front? Nej, det er, er, det den der. Det skal være et output fint Ja, ah, nu falder den lidt, men sådan er det så må vi putte en mere af dem her på. Det kan vi også sagtens. Det bliver ikke lige nu, fordi nu skal vi ellers lige i gang med at gøre klar til den mouse der. Lad os lige se. Der er kommet flere storage drives. Der er kommet et fint. Vi vil helst ikke løbe tør for plads. Emmy. I... Nå, du mangler jern. Lad os se. Okay. Ja, ved hvad? Vi har, vi skal bruge lige nu. Det er fint. Lad os se. Hvor mange tanks har vi? Tanks Nu vil vi lige det lave tank ind her Dem skal vi ikke bruge lige nu jeg har en tank her Jeg vil gerne have nogle flere Jeg vil faktisk gerne have en stack, hvis det kunne lade sig gøre Det ser ud til at det kan det Og lad os se Hvis jeg nu tager noget dust her jeg vil, Den skal altid stå og lave dust her faktisk Og sætter den bare til at lave sådan der Jeg vil også gerne have at den laver sand faktisk Lad os prøve at se Sand Raft jeg også bruge noget af, og vi vil også gerne have noget gravel. Bare lige fordi, det, det er altid godt at have i systemet. Oh. <laughs> jeg kan lave mere end én. Sådan. Så kan vi se, nu står det hele at køre her. Det er fremragende. Det er dejligt. Det er lækkert. Og oh. jeg har sat i gang med at lave nogle tanks her. Tank. Det er fint. Og oh. jeg mener også, at jeg har en grinder. Det har jeg ikke. Okay. Jamen, vi, vi skal have lavet en grinder, fordi det er en virkelig vigtig del. Den her. Men lad mig lige... Nå, jeg har ikke nogen kister. Okay, jamen så, så har jeg bare en grinder. Hvad har vi af de ting her? Dem har vi. Åh. Oh. Yes. Nå, vi skal bruge to. Ud. Vi bruge sådan en her. Vi har ikke... Okay, så, så, er vi nødt til lige at smelte noget jern. Vi tager noget polarized. Og oh. dem. Så er der 16 stykker her. Går vi op her og siger... Smelt mig. Og så siger den... No". Okay, og det er bare dejligt. Fremragende. Gud, min jetpack, skal vi lige lave den op? Lige pludselig, mens man skal bruge den, så er den jo løbet tør. Og det går jo ikke, det går slet af mig ikke. Nej, det gør sig. ikke. Det er... Du vil tage en enkelt af de her. Bare smid over. Jeg tror, det er lidt vigtigere, at mit ME-system bliver holdt i gang herover en en det andet. Lad os se. Den der, den øverste, den skal så... Ah, oh, men det skal være en input. Det skal være en input. Vi tager den her. Det gør sådan her. Det, det skal altså ikke være nemt at ramme de her. Sådan. Fint. Ikke med den. Fint. Så skulle den her gerne blive fyldt. Og nu stiger energiniveauet herover. Fint. Dejligt. Godt. Jeg tror egentlig hellere, jeg vil have en af de her til at stå derovre. Så hvis jeg tager den her. Jeg vil hellere have dem her til at stå derovre, fordi min Resonant Energy Cell her, den vil jeg allerhelst have, ligesom er Main Power. Eller hvad man skal sige. Okay. Der skal være input. Den for neden skal være input, det er fint. Stiger den her? Den stiger fremragende. Yes. Og det ser ud til at blive holdt i gang. Og den strøm. Det har den. Super. Så er vi glade. Så er vi glade. Og den har ikke power. Så er det fordi, at et af står forkert. Lad mig se. Så er det... Og det er det den der? Lad os se. Ja, så kører den. Og får den stadig power? Det burde den gøre. Den burde for power her. Ja, den stiger, så den laver mere power, end, end at øh, den mister. Fint. Der smider vi dig på her. Ja. Fint, så kan den stå og lade lidt om. Uts, hvordan den står det til med tanks her? Hvad mangler vi? Okay, okay. Lad os se en gang. Øh, uh, molten iron. Der. Hmm, lad mig se. Den manglede noget jern til et eller andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Nå, skal vi ikke sige, at jeg lige får samlet de sidste ting, vi skal bruge her, og så kommer vi over og kommer i gang med den mobspawner, fordi ellers så er hele afsnittet gået med, at vi ikke er kommet i gang derovre. Så, giv mig lige et sekund. Godt. Så er vi klar til at tage et kig på denne her mobsporner. En af de vigtigste ting for at få det her til virke, det er selvfølgelig grinderen. Og i det setup, jeg har tænkt mig, der skal jeg i hvert fald have to grinder. Og en af dem, den skal være placeret. Øhm. Skal vi lige have alle sammen til at dø her? Jeg tror, der er meget lidt tilbage op nu. Er der noget at komme tilbage? Der er også noget at komme tilbage, men det gør ikke så meget, lad os se. I det setup, jeg har tænkt mig her, der er vi lige nødt til... Først så skal vi lige have vacuum hopperen væk. Og så skal vi have fjernet de her spikes. Ja, og nu bliver det spændende at se, hvordan det kommer til at gå her. Okay. <laughs> ja. ja, fint nok. Han røg ned og døde. Væk med de spikes her. Lad os se item dock, vil vi stadig gerne have. Vi vil bare hellere have, at den er hugget op til en grinder. Det vil sige, grinderen har nu en item dokt på, og fordi at det er, at vi skal teste i dag, så lad os se, har vi ikke nogen blocks på os? Vi har de her, fint. Dem kan vi bruge, så kan vi lige stå her. Vi skal også have noget strøm jo. Og måden hvorpå vi gør det, det er ved lige at sige, at vi skal bruge en sådan en her, der, og vi tager en lava generator, fint, og den skal selvfølgelig, så vi lige sådan en uh, portable tank, men den er vi ikke interesseret i at gøre noget ved lige nu, lad os se, den får strøm den her, det er fint, og... Ah, jeg har jo netop glemt, at den laver mobbesens. Det var jo selvfølgelig lige det, jeg glemte. Lad os se, hvordan kan vi få løst det? Øh, den burde... Vent lige. Vent lige, vent, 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 Den her, den står ikke rigtigt. Der skal vi have her. Must be so... Ja, fint. Godt. Så er ting... Den... Tænk for, for at dræbe mobs, det burde nu blive afputtet til systemet, så det, det er fint. Lad os se en gang. Jeg havde jo tænkt mig, at der skulle være tanks installeret her. Spørgsmålet er, om man skulle gøre det der, hvor der er vinduer. Så kan vi godt nok ikke se, at der falder noget ned, men jeg havde også en plan om, at det kunne gå op langs siderne her. Lad os prøve at se en gang. Hvordan kan vi ligesom gøre det bedst? Hvordan kan vi gøre det bedst? Det er jo lige det. Hmm. Jeg kunne også gøre noget, der var lidt anderledes. Lad os se. Hallo. Du skal ikke overleve, du. <laughs> Så skal vi bruge en fluidakt. Ja. Du må lige... Vi må lige overleve med det her der. Ah, men lige, den skal ikke være. Sådan skal det ikke være. Det skal være sådan, så der er tanks her. De falder ned på tanks, og de her tanks er så fyldt med... Ah, er ikke helt gennemtænkt det her. Nå, kan vi få det her væk hurtigt? kan vi godt. Det kan vi godt. Nu gør det jo ikke så meget, når man har en jetpack, så kan man altid bygge lidt nedad. Lad os prøve at se. Vi gør sådan her. Sådan en der. I kan se, så bliver den her fyldt med mobbesens. Mm -hmm. Så det er jo egentlig meget godt. Det synes jeg er meget godt. Og det er jo mobbesensen, som vi skal bruge til mobspawneren. Vi kan bare have en god måde at fragte den op på. Og det er sådan set ikke så svært at få fragtet den op. Vi kunne jo gøre sådan her. Så kan bare... Ja, prøv lige sådan her, lad os se, kan vi gøre sådan her, ja, det tror jeg bare vi kan, så vi gør Det kommer til at blive fancy guld, hva? <laughs> ja, okay, kan vi ikke rette den der, åh, oh, den kan vi godt rette Sådan, fint, åh, oh, lige væk med den der Hallo, hallo, kom så, kom Kom så. Kom, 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 kom. Yes, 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 yes. Åh, oh, den Alien, han <laughs> altså, de der skal vi rettes. Godt nok en sløv ølse den her, hva'? Okay. Den bliver godt fyldt med essens, den her. Det er fint. De falder ned og dør på den her bliver dræbt af den her. Det hey, er super. Det fungerer. Vi skal bare have en måde, hvorpå vi får det fragtet det op. Lad os se. Ah, Inter IO er faktisk ikke med. Så vi skal næsten have... Mm, enten skal vi pumpe det op til den, eller så skal vi have en Tesseract, som går op. Lad os prøve at se her. Vi næsten lave en test her. Hmm. Hvis vi nu bare sætter et kabel. Og op, det bliver et langt kabel så. Kan vi det? Kan vi sætte et kabel? Altså, det, det kan vi jo godt, men problemet er bare, at det, det er måske ikke den bedste løsning lige her nu. Nå. Men... Nå. Lad os se. Min plan er jo, at den her mob-spawner, den skal kunne holde øhm, automob-spawneren kørende automatisk, ved at der simpelthen dropper så mange. Lad os se. Hvad jeg nu gør! Har vi noget her? Ah. Ja, Oliver. Vi har Oliver her. Men den skal jeg selvfølgelig bruge... Jeg tror lige, at jeg bliver nødt til at få fingrene i en Tesseract. To Tesseracts, faktisk. Så giv mig lige et minut.